Simone fra Nem Takeaway, og i dag vil jeg fortælle jer om Product Builders. Product Builders er vores værktøj, som bruges til at lave tilpasning, tilvalg og mere salg, når kunden putter et produkt i kurven. En Product Builder kan bruges til f.eks. at lade kunden vælge drikkevarer, hvis de vil købe en menu og tilbehør, eller den kan bruges til en byg selv pizza, eller blot til at lade kunden købe ekstra dip til deres pomfritter eller lignende. Den samme Product Builder kan godt bruges på flere produkter, så derfor kan man med fordel lave en Product Builder og tilføje den til f.eks. alle ens pizzaer. Lad os se, hvordan man gør. Vi starter med at gå til tandhjulet, administrator og Product Builders. Her kan vi se en liste med alle de Product Builders, der allerede er lavet. Og herovre i den her kolonne kan vi se, hvor mange produkter den bliver brugt på. Og hvis vi trykker på tallet, så kan vi også se, hvilke de bliver brugt på. Men lad os oprette en ny. Trykker opret ny. Det første felt, vi skal udfylde, det er navn. Det er en intern titel på vores Product Builder, så vi kan kende den fra de andre. Vi kalder den Burger Combo. Så har vi 3 spørgsmålsmuligheder. Tekstspørgsmål, enkeltvalgsspørgsmål eller flervalgsspørgsmål. Vi vil gerne starte med at tilbyde kunden at vælge en bolle. Derfor vælger vi enkeltvalgsspørgsmål, fordi man skal vælge enten eller et enkeltvalg. Vi vil have det et krævet svar, da vi skal vide, hvad bolle kunden gerne vil have. Så skriver vi herover i spørgsmål, hvilken bolle ønsker du? Og på engelsk. Derefter trykker vi tilføj svar hernede. Og her er mange felter, men vi behøver ikke at udfylde dem alle sammen. Udsolgt siger lidt sig selv. Deaktiver bruges, hvis man bruger moderselskab og gerne vil deaktivere en tilvalg, som ikke er tilgængelig i den enkelte restaurant. Pris. Dette felt bliver lagt oven i den pris, produktet koster. Varenummer fungerer ligesom varenummerne ude på produkter. Kapacitetspoint bruges, hvis det her tilvalg gør, at retten tager længere tid at lave, og man derfor skal afsætte mere kapacitet til den. Printerkategori fungerer ligesom printerkategorier på produkter, hvis man for eksempel gerne vil have det her tilvalg grupperet sammen med noget andet på bongen, som for eksempel en drikkevare. Max tilvalg bruges, hvis man skal kunne vælge mere end en af den svarmulighed. Det skal vi ikke, da det er et enkeltvalgsspørgsmål. Og til sidst, så skriver man navnet på det svar. Her bruger vi en hvid bolle. Og så tilføjer vi et svar mere, og vi udfylder de samme felter. I det her tilfælde er det kun titlen. Grov bolle. Sådan der. Nu vil vi gerne give kunden mulighed for at vælge sin drikkevare. Det bruger vi et flervalgsspørgsmål til. Det her er et krævet svar igen, da vi gerne vil have, at vores kunde vælger sin drikkevare. Og i det her tilfælde bruger vi multiplicere min og max tilvalg med produktets antalsvælger. Det gør vi, fordi vi gerne vil have mulighed for at kunne tilføje f.eks. 3 komboer til kurven, hvor man til hver 3 kombo skal kunne vælge forskellige drikkevarer. Og for at man får det rigtige antal, så skriver vi minimum 1 og maksimum 1. Så man skal vælge mindst 1 og maks 1 drikkevare. Men tilføjer man så 3 produkter, så vil den ændre det her til 3 automatisk. Spørgsmålet bliver så, hvad ønsker du at drikke? Og også på engelsk. Og der tilføjer vi så igen svarmuligheder. Og her vil vi gerne have det på en printerkategori, der hedder drikkevarer. Navn, Coca-Cola. Og tager en mere, drikkevarer. Cola Zero. Hvis man så for eksempel gerne vil have mulighed for, at kunden kan vælge en øl, men ølene koster mere, så kan man her skrive 10 kroner. Så vil prisen være 10 kroner højere, hvis man vælger øl. Den sidste type spørgsmål er tekstspørgsmål. Den bruges, hvis kunden for eksempel skal have lov til at skrive en kommentar til sit produkt. Vi kunne for eksempel bruge den til at spørge, hvilke allergier de har. Har du allergier? Og for at kunne forstå på bongen, hvad det er, der står i det her felt, så kan vi skrive allergi her. Så vil der på bongen stå allergi,
og kundens kommentar. Og så trykker vi gem. Og dermed har vi oprettet en product builder. Måske vil vi gerne give kunden mulighed for at købe nogle ekstra ting til sin burger. Så kan vi tilføje et flervalgsspørgsmål mere. Og denne gang er det ikke et krævet svar, da man ikke absolut skal købe mere. Så vi kan spørge ekstra dertil. Og tilføje svarmuligheder. Og så vil vi gerne sælge noget mayo. Den må man gerne købe 10 af, hvis man gerne vil det. Og pantekategori kunne være dip. Og vi vil også gerne have, at de kan købe dessert. Det koster 20 kroner. Den må man også gerne vælge 10 af. Sådan der. Så er det gemt. Så går vi ud, og vi finder en burger. Og vi tilføjer burger combo. Således. Så kan vi gå ud i vores frontend. Der vælger man så bollen. Og I kan se ved drikkevarer, der kan man vælge en af hver lige nu. Ændrer vi det til 3, så kan man vælge 3. Eller man kan vælge nogle forskellige. Her kan vi skrive, jeg er allergisk over for majs. Jeg vil gerne købe en mayo. Og tilføje til kurven. Går vi så til kurven, så kan I se her, så står der allergi majs. Og ellers så står alle tilvalgene nedad. Og sådan opretter og tilføjer man product builders. Jeg håber, det har været lærerigt, og I vil se nogle flere videoer, så I kan lære at blive endnu bedre til at bruge Nem Takeaway.